Jamen tak for det, og tak for indbydelsen til at komme i dag og sige noget om det her vigtige emne. Jeg skal jo så ikke tale om tid, men jeg skal forsøge at holde den, og det vil jeg gøre så godt jeg kan. Jeg har en baggrund i naturvidenskab, men det er længe siden, at det har været sådan noget rigtig hardcore. De senere mange år, der har jeg arbejdet med videnskabsteori og videnskabsfilosofi og logik især. Argumentationsteori og den slags ting set i forhold til forskellige videnskaber. Så jeg er ikke specialist, det må I endelig ikke tro. Slet ikke i biologi. Der vil være nogle steder, hvor jeg ikke kan andet end at referere. Jeg arbejdede en del år som videnskabshistoriker, da jeg var i Aarhus Universitet. Og der må man jo gøre det, at man beskriver det, som foregår inden for de pågældende videnskaber. Så kan man selvfølgelig diskutere de forudsætninger, som gør sig gældende de forskellige steder. I det tema, jeg har fået, der vil jeg mene, at ordet og er det vigtigste. Kristendom og naturvidenskab. Der er jo mange, der vil sætte dem over for hinanden med et enten eller derimod, eller mod, eller hvad man nu vil sige. Jeg synes, at og er vigtigt. Altså, at det kan lade sig gøre at være aktiv i naturvidenskab og i kristendom, tone, og ikke komme i splid med sig selv. Det er jo vel egentlig hovedærnet. Det er også hovedærnet i det tidsskrift, som jeg har været med i siden en gang i 80'erne. Jeg har også en fortid som gymnasielærer, og en af mine kolleger, kristne kolleger, kom til mig en gang i første 80'erne og sagde, at vi må gøre noget. Det var vel, ja, tør vi sige kald. Det kan vi lige lade stå og vibrere lidt. Det tror jeg nok. Altså, vi mødte flere unge mennesker, der sagde, at jeg kan ikke tro, fordi videnskaben har bevist sådan og sådan. Og det synes vi, at man skulle gøre noget ved. Så vi var en gruppe der af kristne gymnasielærer dengang, som rottede os sammen og lavede et blad, som har eksisteret siden, det stadigvæk eksisterer, så det vil jeg også gerne gøre reklame for, tidsskriftet Origo og vores hjemmeside skabelse.dk. Så det arbejde er jeg med i, og er meget glad for at være i. I det arbejde forestiller vi os ikke, at vi skal være missionerende. Det er måske også relevant i forhold til denne her konferences ærinde. Vi ser os ikke som missionerende. Nej, vi ser os selv som nogen, der er med til at fjerne anstødsten for troen, kan man sige. Og så må kirkerne, hvad vi nu siger, eller der er nok kun én kirke, tror jeg synes. Så må kirken tage sig sammen, og vi må alle sammen tage vores missionskald på os. Ikke sandt? Men vi vil så gerne gøre noget for, at kirken kan komme til at gøre det. Sådan så de her anstødsten for troen ikke kommer til at ligge for meget i vejen. Måske helt bliver fjernet. Det er ærnet. Vi er ikke enige i Origo om alt muligt her. Men vi er enige om, at projektet lader sig gøre kristendom og naturvidenskab. Altså med streg under året. Så er der lidt forskellige varianter, og vi vil gerne i bladet prøve at dække de forskellige tilgange, man kan have, og de forskellige måder, hvorpå man kan realisere det her og. Nu er jeg jo videnskabshistoriker og videnskabsteoretiker, så det jeg kommer til at sige, det bliver så lidt præg af det. Noget af det bliver sådan en historisk gennemgang af forskellige temaer, som er relevante i den her sammenhæng. Men der er slet ikke nogen tvivl om, at vi står i en situation, hvor kristendommen udfordres af den moderne ateisme. Man skal være blind og døv for ikke at opdage det. Der kommer en stribe af, skal jeg trykke det andet sted, det er bedre her måske. Der kommer en stribe af bøger, der er kommet siden 2001. 11. september gjorde et eller andet. Det er der vist ikke nogen tvivl om. Der har været en kolossal aktivitet. Masser af
folk, der ofte med naturvidenskabelige argumenter forsøger at argumentere mod kristendommen. Generelt er det jo et argument mod al religion, og det bliver så er jo i meget høj grad blevet til et frontalangreb på kristendommen. Hvor man prøver at lancere forskellige argumenter, og det synes vi ikke skal være uimodsagt. Så det er også et ærende, vi gerne vil tage på os i Origo, og vi har også haft glæde af besøg af Linux her i Danmark, som vi måske opdagede sidste år. En af bannerførerne, som jo nævnt adskillige gange allerede, det har jeg jo hørt, det er jo Dawkins, som jo blev berømt af Danmarks Radio med tv-serien Religion, Rodens Halvdåd. Der er jo nogle kolossale udsagn i det, og også bogen Illusionen om Gud, som så findes på dansk også. Der er andre meget dygtige danske debattører, som blander sig. Lone Frank, meget begavet og venlig på mange måder, nogle gange i hvert fald. Ung dame, som jo har været ude med budskabet om, at religion, det er sådan en parasit, som slår sig på hjernen, og som jo er farlig på forskellige måder. Blandt andet fordi den kan smitte. Det er øvrigt rigtigt, tror jeg. Ja, det kan det. Det anser jeg for positivt. Men altså, hun er ude i et stærkt religionskritisk ærne med adskillige naturvidenskabelige argumenter. Og et tema er selvfølgelig, hvor stærke er de argumenter. Her er nogle af hendes bøger, og specielt denne her, den 5. revolution, den seneste her, om hjerneforskningen, og hvad hjerneforskningen kan bruges til i religionskritikken. Den anden derovre, den handler om, det er blandt andet en kritik af etisk råd, skrevet i nogle af de år, jeg var medlem af det. Så hendes opgør, det er mod sådan nogen som mig fra den periode der, uden at vi er nævnt med navn heldigvis. Eller det ved jeg ikke om heldigvis. Det vil vi også stå. Her har vi illustreret videnskab, der jo ser det anderledes. Det er ikke og nu. Nu er det pludselig mod viden, mod tro. Der var et særnummer om det. Så man forsøger at lancere sådan et verdensbillede. Det er der mange andre, der har gjort. En meget dygtig fortaler for det her ateistiske person, denne ateistiske position, det er Tone Ørtranders, som jo i forskellige bøger, meget velskrevne bøger, har lanceret et angreb på kristendommen. Men det er jo lidt anderledes angreb end det, vi har set de sidste 10 år. Det han har ført i mange år, det er den venlige, joviale og samarbejdsvillige næsten ateist, som man godt kan snakke med. Jeg har 4 gange, eller 3 gange i hvert fald, været i debat med Tone Ørtranders. Man kan virkelig godt snakke med ham, og jeg kan også godt lide ham som person. Og jeg tror, man kan lære meget af ateister. Men jeg tror, at de fleste af hans bøger beror på en række misforståelser. Og de er velskrevne, men de er forkerte. Men altså, han er et venligt menneske. Jeg kommer tilbage til Tone Ørtranders, fordi han har mange interessante ting at sige. Jeg har lige skrevet en artikel, som er kommet i en bog om Kaj Munk og teologien. Og jeg blev meget optaget af 1920'erne, fordi der var egentlig en periode i Danmark, som meget ligner den, vi har haft i de sidste 10 år, med en kraftig konfrontation mellem en ateistisk bevægelse, akademisk funderet ateistisk bevægelse, dengang under ledelse af Brandes, og så kristendommen. Så i dens intensitet ligner den meget det, som vi har nu. Dengang, der var det jo også som sagt Brandes, der gjorde sig gældende, og kirken var næsten tavs. Det var Kaj Munk vældig ked af, at kirken ikke rigtig tog til genmæle
mod den religionskritik, som Georg Brandes og hans håndlanger lancerede. Pelle Rode hører ikke til dem. Han var nærmest en, der var kritisk over for de andre. Ja. Men man gjorde det jo ikke ud fra noget decideret kristent synspunkt, men sådan mere åbent synspunkt. Man kan sige, at det som en af de store temaer i den diskussion dengang, det var jo spørgsmål om mirakler. Kan mirakler ske? Eller har Gud lukket butikken for mirakler, så at sige? Er det slut? Hvordan ligger det? Og det, som Kaj Munk så gjorde, det var, at han sendte forskellige artikler ind til Politiken, som jo var centrum for denne diskussion, og man ville ikke tage dem. Altså, man kendte jo ham heller ikke, den der underlige præst derovre i Vestjylland. Så det blev der ikke noget af. Så Munk gjorde så i stedet for det, at han prøvede at skrive skuespil om det her. Hans mest berømte skuespil, Ordet, kan faktisk læses som et indlæg i den der debat. Sådan, det er i hvert fald en mulig læsning af det. Vi husker måske fra den berømte filmatiserede Dreyers berømte filmatisering, den der scene, hvor tre synspunkter står over for hinanden. Vi har Gamle Borgen, som jo så gerne vil tro, og jeg også gør det jo. Og så har vi lægen, som siger, at han tror på mirakler, men kun dem, han selv kan lave. Han hedder Hoven, og det er han også. Så er der præsten, og han kunne godt være en af den slags apologetikere, som Søren Kierkegaard og Jakob taler om. Fordi præsten, han bliver så spurgt af lægen, om han tror på mirakler. Ja, i princippet tror han på dem, men Gud gør dem ikke, fordi så vil han jo bryde sin egen love, nemlig naturloven, og det gør Gud jo ikke. Vi skal kunne stole på ham. så han virvler sig ind i nogle frygtelige ting, og det er jo en form for apologetik, som man må tage afstand fra, simpelthen. Det er en, der skaber en vandartet kristendom. Her synes jeg godt kunne være et eksempel på den slags apologetik, som vi ikke skal have i virkeligheden. Han hedder jo et bandbul. Munk er jo altid med de her navne, ikke? Altså han forbyder jo den der tro på, at Gud er miraklernes Gud. Det kan vi ikke have. Så det bliver en underlig afstumpet kristendom, der kommer ud af det, som bandbul forkynder. Midt det hele står Gamle Borgen, som sådan er jo en landmandshelt, der siger, jamen de herrer har fuldstændig glemt, at der er ånd. Ikke? Altså at Gud er større end videnskaben og de her teologiske spekulationer, som bandbul kan komme med. Hvad er det, vi diskuterer her i denne her historie? Jamen det er jo diskussionen om hvordan vi skal forstå verden. Er der træk af verden, som er udtryk for design og plan? Er der ekstraordinære begivenheder i verden? Er der indgriben, guddommelig indgriben, som vi ikke kan beskrive med naturlovene? Eller er verden et lukket system, hvor det hele kører efter de naturlove, som vi tror, vi kan finde? Kan mirakler ske? Er et tema. Der findes også andre temaer, altså hvad med etikken, hvad status har den? Det kommer jeg også lige ind på. Der er berøringspunkter mellem etikken og naturvidenskaben naturligvis. Et af de temaer, som jo er særlig vigtigt, synes jeg, som er udfordrende, det er synet på mennesket. Hvem er mennesket? Er vi dyr, en maskine, og hvad med den menneskelige værdighed og frihed? Så nu vil jeg sige noget sådan lidt historisk om forholdet mellem naturvidenskab og kristen tro. Jeg tror nemlig, at der er en hel del ting, som kan få os til skal man sige, intellektuelt at ranke ryggen. Fordi hvis vi ser lidt på hvad der skal til for at få moderne naturvidenskab, så er alle jo enige om,
at den analyse, som Einstein lagde ud, at der skal 2 ting til, for at man kan have naturvidenskab den forstand, som vi hylder det nu om dagen. Det ene, det er, at man skal have en interesse og en systematik omkring matematik og logik. Det andet er, at man skal have systematiske empiriske studier, målinger, observationer og eksperimenter. Det empiriske er vigtigt. Det er de 2 ingredienser, der skal til. Jeg kan sige meget mere om det, men det er hovedpunkterne. Man kan ikke have naturvidenskab uden disse 2 dele. Og hvor kommer de fra? Begge dele har rod i kristendommen, vil jeg hævde. Det er ikke bare noget, jeg siger. Det er et meget udbredt synspunkt blandt videnskabshistorikere, når man kigger på det. Så begge synspunkter er blevet begrundet fra kristendommen. Så vi har et videnskabshistorisk argument i virkeligheden her. Det første er jo det europæiske universitet, som jo er en af de allervigtigste ting, der overhovedet sker i Europa, som bliver til i en kristen kulturkreds. Det er jo meget, meget interessant. Hvorfor sker det netop her i den her kreds? Men det gør det altså. Man laver de her uafhængige eller semi-uafhængige institutioner, som får lov til at dyrke tanken og lave teorier om. Jeg får en ret høj uafhængighed af både kirke og stat. De gror op i hele Europa og får enorm betydning. Jeg kan ikke se årstallene der, men det første, ældste universitet i Europa, det er Bologna i år 1000. Og så spreder det sig, vi har Paris i 1150, og i Oxford i 1167. Og så er der så en gruppe, der bryder ud der, og alligevel i Oxford, de taler stadigvæk om the other place i Cambridge. Så det har vi allerede i 1200-tallet, og det, vi får vores universitet i København i 1478. Så det er et middelalderfænomen, og kommer ud af en kristen kulturkreds. Man kan sagtens tale om den mørke middelalder. Der er også meget at sige i den retning, men der er også et meget, meget positivt bidrag fra den kristne kulturkreds i middelalderen, nemlig oprettelsen af universitetet. Ellers, den anden side af sagen, og så der får vi jo så dyrkelsen af matematikken. Hvis vi tager på de 7 frie kunster, så var både geometri og algebra, aritmetik, jo dele af de 7 frie kunster, det curriculum, man havde i middelalderens universitet. Astronomi var også. Men man samlede ikke ny empiri ind. Man læste bøger. Det er der ikke noget galt i, det er ikke det, jeg siger. Men altså, man samlede ikke ny viden. Hvem begyndte på det? Altså, hvor begyndte den moderne naturvidenskab? Ja, den begyndte jo på Ven i Danmark. Ja, der er undskyld svensker, men altså, dengang var den altså. Jeg er jo selv af svensk afstamning, så vi er brødre. Ja, men altså, på Ven begyndte det. I Danmark begyndte det med Tycho Brahe, som på Ven fik lov til at indrette et observatorium. Det er et fantastisk sted at tage hen. Hvis I ikke har været det, så må I gøre det. Og der er slet ikke nogen tvivl om, hvordan Tycho Brahes verdensbillede var. Jamen, selvom han var en stridbar natur, så havde han jo en stærk forankring i sin kristne tro. Astronomien er en yderst gammel videnskab, givet af Gud til mennesket allerede på Adams tid. Den leder vores tanker bort fra det latterlige og forgængelige og mod det himmelske, alvorlige og bestandige. Det der med det bestandige, det kommer han jo til at opgive lidt, fordi så opdager han jo en ny stjerne, Stella Nova. Hvilket var fantastisk for ham. Altså, her gik man og troede, at det er bestandigt. Men så kan der virkelig ske noget nyt på himlen. Det kan der. Fantastisk ting. Og så skriver han den her bogen om en aldrig før set stjerne. Det er jo mageløst.
Og Tycho Brahe siger, at skaberen vil, at alt dette skal udforskes og undersøges, for at hans majestæt og visdom skal kunne begribes og derigennem ophøjes og hyldes. Der er slet ikke nogen tvivl om, hvordan de her pionerer så verden. Og hvorfor de gjorde, hvad de gjorde. Hvorfor samler de data om? Jamen, så kan vi hylde skaberen. Naturvidenskab var en form for gudstyrkelse. Det var en gudstjeneste. Så derfra kommer, der kommer naturvidenskaben fra. Både den teoretiske forankring fra Middelalderuniversitetet og den interessen for at samle empiri kommer også derfra. Begge dele tænkt ind i et kristent verdensbillede. Det er fuldstændig glemt, eller meget glemt, i moderne tankegang. Men nogen burde mindes om, at naturvidenskabens vugge stod altså i kristendommen. Man kan spørge, hvorfor blev naturvidenskaben ikke til i Indien eller i Kina? I mange henseender, der var de jo længere fremme end os her i Europa. Det skete bare ikke. Hvorfor ikke? Jeg tror, det har med skabelsestanken at gøre. Det er heller ikke min egen idé. Det er et synspunkt, som flere deler. Altså, i Østen, hvor er det vigtige henne? Ja, det vigtige er jo inde i mig. Og hvis det er inde i mig, jamen så vil jeg lave refleksion, så kan jeg lave en rigtig god matematik, en rigtig fin filosofi. Hvis vi har skabelsestanken, jamen så får vi altså at vide, at verden derude, naturen, stjernerne, hele herligheden i ordets egentlige forstand, ikke? er skabt af Gud, og er der faktisk. Gud så det, og det var godt. Ikke? Det har betydning. Gud har jo villet det. Så der bliver jo en helt anden interesse for den ydre verden, begrundet i skabelsestanken. Det står temmelig klart, synes jeg. Tycho, han bliver jo uenig med den danske konge, ikke? Og han tager også for mange penge, det er klart, og han passer ikke sit len ordentligt, og bønderne klager og alt muligt andet. Så kongen sætter ham i rette, og Tycho var en stridbar natur, så det endte med, at de ikke kunne være der begge to, og så var det selvfølgelig Tycho, der måtte rejse. Og han kommer til Prag, hvilket jo var Keplers store fordel. Kepler, han arbejder i Prag, hvor Tycho kommer til, og da Tycho dør, så overtager Kepler alle hans data. Og det er meget, meget interessant, at han har også samme synspunkt, den samme filosofi. Hør, hvad Kepler siger i et brev fra 1597. Jeg vil opnå, at troen på, at verden er skabt, skulle forstærkes. Skaberens tanker skulle kunne genkendes. Menneskene skulle tro, at Gud som grundlag af verden efter en bestemt plan også har udstyret mennesker med et sind, som kan forstå den plan. Så Kepler har altså en idé om, hvorfor naturvidenskaben virker. Hvorfor virker naturvidenskaben? Jo, det er fordi, det er den samme Gud, der står bag ved verden derude, både den fysiske og ikke-fysiske, og også mig som menneske. Samme Gud bag mennesket, den erkendende og det erkendte. Men derfor virker naturvidenskaben, fordi der er den der harmoni. Gud har simpelthen indrettet os med et sind, som kan forstå den der plan. Det var meget, meget vigtigt for Kepler. Så også for ham, der bliver naturvidenskab en gudstjeneste. Og det gælder dem alle sammen. Også Galilei, selvom han havde sine stridigheder med den katolske kirke, som jo i høj grad jo var teologiske stridigheder i virkeligheden, og stridigheder og magtspil mellem forskellige grupper. Og han bliver sat i husarrest osv. Det er ikke nogen smuk historie på nogen måde. Men han har, hvis vi læser på hans filosofi og hans religiøse verdensbillede, så er det samme. Han siger, at Gud er en stor matematiker. Han har simpelthen indrettet det hele efter bestemte regler, og vi kan finde de her regler.
det er også, og det er vores opgave som mennesker, som forskere, at finde ud af, hvordan verden er sammenhængende og struktureret og meningsfuld og betydningsfuld, og hvordan vi kan beskrive verden med matematik. Ingen af dem her var i tvivl om, at der er formål bag det hele. Det er plan, som vi også så Kepler udtrykte med, der er design, der er orden i verden. De vidste godt, at der er grænser for, hvad vi kan erkende. Men de vidste ikke præcis, hvor grænserne er, det er der jo ikke nogen, der ved endnu. Så det var ikke fordi, de forestillede sig, at man nogensinde kan nå til erkendelse af alt, men vi skal prøve at se, hvor meget vi kan forstå. Og det vil heller ikke nogen tvivl om, at der findes etisk sandhed i verden. Hvis man ser på den bibelanvendelse, de havde dengang, og med fare for at I har nogle andre tolkninger og alt muligt andet, så vil jeg sige, hvordan de læste det dengang. Der er ingen tvivl om, at et af de skrifter, der betyder allermest for de her naturvidenskabelige pionerer, det var lige præcis det her. Hans usynlige væsen, både hans evige kraft og hans guddommelighed, at kunne se siden verdens skabelse og kendes på hans gerninger. Det blev jo læst, og jeg ved godt, der er andre læsninger, men altså, det blev jo læst på den måde, at det paradoksale i, at vi kan se det usynlige, det er jo, det forklares jo ved, at vi kan indse det vi ikke kan, det vi ikke umiddelbart kan se med vores fysiske øjne. Så det vi altså kan finde, naturlovene, som vi kan indse, dem har Gud givet os mulighed for at finde frem til. Så der er en naturvidenskabelig tolkning af det her skriftet i den forstand, det håber jeg kan se. Og sådan brugte de det i høj grad. Så for dem var det her vævet sammen. Jørgen? Jeg tror, at de fleste i den her forsamling er enige med dig i den udlægning. Nå, jamen, jeg refererer bare. Ja, jeg synes bare lige, den skulle sådan. Nå, jeg skal ikke regne jer fuldstændig ugudelige. Nå, nej, det var en glæde med det godt, Jamen, det er jeg glad for, Jørgen. Tak. Mange tak. Jo, men så sker der et eller andet i løbet af 1700-tallet. Altså det 1700-tallet og især 1800-tallet, det er jo den periode, hvor der er opbrud i det synspunkt. Altså pionererne har alle sammen, uden undtagelser, set sig selv som Guds tjenere i deres naturvidenskabelige aktiviteter. Sådan er det. Og så sker der altså et opbrud i 1700-tallet og især i 1800-tallet. Et eksempel af det, Laplace, der har jo lavet meget, meget flot fysik. Folk, der kender lidt til fysik, vil jo kende Laplaces meget fine matematik. Og, han bliver jo så spurgt om, hvorfor Gud ikke er i hans ligninger. Så siger han, Napoleon spørger ham om det, og så siger han, den hypotese, altså Gud har jeg ikke brug for. Det synspunkt, det bliver mere og mere udbredt i 1700-tallet og især i 1800-tallet. Så opstår positivismen som toneangivende videnskabsteoretisk retning, som sådan et projekt, der handler om at komme af med det religiøse og det metafysiske kristne. Altså de første naturforklaringer vil man typisk sige, de er mytologiske. Altså vi forklarer torden med Thor, der kører i sin vogn, og lynet som hans hammer, der bliver kastet og sådan noget, ikke? så det skal vi selvfølgelig af med, siger de, og så næste fase, det er, at vi får nogle metafysiske forklaringer, som jo blandt andet omfatter naturlovsbegrebet. Hvis man reflekterer en lille smule over naturlovsbegrebet, så kan man jo næsten ikke sige naturlov uden at spørge om, hvem lovgiveren er. Altså en lov er jo et juridisk begreb, ikke? Så bare anvendelsen af det ord signalerer jo at et spørgsmål efter lovgiveren. Hvem er naturlovenes lovgiver? Det er Bandbull ikke i tvivl om jo, trods alt. Det skal vi jo heller ikke være.
Men det skal vi også væk med. Vi skal væk fra alt det der, alle de der metafysiske forestillinger om, der er nogen, der har givet en lov, og der er nogen, der har indrettet verden på den måde, den nu er. Væk med det. Vi skal til den positive fase. Jeg mener ikke, den slags positivitet er positiv, men altså det kaldes i positivismen, hvor man i virkeligheden siger, at det eneste, der tæller, er det, der kan måles og vejes. Ikke andet. Og plus det, der man kan resonere sig frem med ved ren logik. Så kommer vi hen i 1800-tallet, hvor man jo ikke kommer udenom Darwin som skikkelse. Jeg er ikke biolog, men i Darwin-året, der satte jeg mig for sammen med en god norsk kollega, Steinar Thorvaldsen, som var gæstelektor på Aalborg Universitet, hvor jeg er ansat. Vi satte os for, og vi vil arbejde med Darwins skrifter og skrive en artikel om det. Det har vi også gjort. Det er utroligt spændende, og man kan få rigtig meget sympati for den mand. Og jeg synes, at det er vigtigt, at vi ikke demoniserer Darwin. Det er der slet ikke nogen grund til. Han var et meget, meget ærligt menneske, meget engageret menneske, der kæmpede med nogle store problemer i sin tilværelse. Og det er meget, meget mere komplekst, end man som regel fremstiller det. Jeg synes, der er god grund til, at man putter ham på $10, eller 10 pund-sedlen i England. Det synes jeg, at han var et stort menneske, betydningsfuldt menneske. Lidt om hans liv, altså han bliver, jeg springer alt det over med Beagle og alt det, og nu skal nærmere hans skrifter. Hans vigtige omrejser og alt det kunne man selvfølgelig sige meget om. Men han bliver gift med Emma i 1839. Det er vigtigt at sige, fordi i begyndelsen er de jo meget, meget troende, begge to. Meget erklærede kristne af den bedste slags. BBI. Sandt? Og ja, og det bliver Emma ved med at være. Interessant. Men ikke Charles. Der sker noget med Charles i løbet af livet. Og det bliver også til en samtale mellem de to livet igennem. Så der er nogle interessante aspekter her. De er jo meget rige. Man kan stadigvæk besøge deres hus. Det ligger tæt ved Gatwick. Så det er let at komme der og se. Det er et spændende sted. Jeg har ikke været der, men jeg har læst bøger om det, og jeg vil enormt gerne derind. Jeg har hørt så meget om det, det mangler jeg. Så en ekskursion tror jeg vil egne sig dertil. Men jeg har billeder, og alle siger, det er et utroligt spændende sted. Og, der levede de, og de havde jo ikke behøvet at gøre noget som helst, fordi de havde alle de her penge. Men Darwin er optaget af familieliv, det betyder meget for ham. Og så er han jo optaget af sine studier, planter, orme, og en række andre ting, som han synes er utrolig interessante. Og spørgsmålet om, er arter konstante, eller kan de variere lidt, eller kan de blive til noget andet? Og alt det optager ham meget. Der sker jo noget fantastisk frygteligt i deres ægteskab. Som får stor betydning, faktisk også, jeg tror også for den måde, han skrev om ting og sager senere. Og det er, at deres lille datter, Annie, 10 år gammel, dør. Hun bliver syg, og de har mange penge, så de hyrer alle mulige læger, for at Annie skal blive rask, og det sker ikke. Hun dør 10 år gammel. Og der får Charles altså virkelig et skud for bogen, og han kommer virkelig i tvivl om sin tro. Det er interessant, hvordan Emma reagerer på det. Fordi hun har jo samme frygtelig sorg, og det er jo en tragedie. Og hun reagerer med, at efter det hele at sige, havde jeg ikke haft Gud til at trøste mig, så var jeg ikke kommet igennem det her. Så det er den modsatte. Det er ikke fordi hun når til forklaringer. Det gør hun jo ikke. Det er der ingen af dem, der gør. Men Emma reagerer altså på den anden måde, at Gud har trods alt været min trøster midt i lidelsen og i sorgen. Der er slet ikke nogen tvivl om, at den begivenhed, det kan man se, at betyder rigtig meget.
så har han jo en række andre meget spirituelle, nogle af dem meget kristne, ham her mere spirituel end kristne, omkring sig, gode venner, som argumenterer for, at der må være grænser for, hvor meget de her arter kan ændre sig, hvis de kan ændre sig. Wallace, som er meget, meget tæt på at blive den, der udgiver evolutionsteorien, han forsvarede hele sit liv, at det her kan højst være noget, der gælder for dyrene. Det gælder ikke for mennesket. Mennesket er noget særligt. Skabt i Guds billede, og det kan ikke beskrives med det, som man bruger til at beskrive dyrene. Men Darwin overhaler ham, og der bliver en diskussion om, hvem der skal have lov til at udgive evolutionsteorien, og det bliver så Darwin, der får lov til det. Det siger videnskabernes selskab, at han skal have retten til det. I 59 udkommer så The Origin of Species, så det er altså efter at Darwin har oplevet det her frygtelige med Annie, og han har fået det her skud for boven med sin tro. Alligevel så indeholder arternes oprindelse jo en erklæring af, at Gud er der alligevel. Men det er så et lidt anderledes gudsbillede, som Darwin lancerer. Her har vi J.P. Jacobsens oversættelse, hvor han siger, at der er storhed i det syn på livet, og så bliver pointen hernede af, at Gud har indblæst, det kan være, at Gud har indblæst, eller Gud har indblæst livet i en enkelt eller i flere arter, og så har det udviklet sig derfra. Det verdensbillede, som bliver stærkere og stærkere hos Darwin, det indeholder altså Gud. Men det er sådan en fjern Gud. Det er en, som har igangsat verden, og så lagt afstand til den, og ikke interesserer sig for detaljer. Det gør, jeg er temmelig sikker på, at det gør Darwin, fordi at på den måde så undgår han, at Gud skulle være ansvarlig for de urimelige ting, som sker. Og det er jo et stort eksempel på ham selv, det er jo Annies død. Så Gud kan ikke blande sig i sådan nogle ting. Ellers ville han jo gjort noget. Darwin er også meget optaget af rovdyrene og al den lidelse, der er i naturen. Jeg har nogle citater senere om det, hvor det direkte kan dokumenteres. Altså at der er jo så meget vold i naturen, og sådan ville Gud da ikke lave det. Men Gud har sat det hele i gang, og så har han altså forladt scenen og ladet det gå, som det bedst kunne. Det skal jeg dokumentere med nogle flere citater lige om lidt. Jeg skal også snart holde pause, jeg ved det godt. I Darwin-året her, der udkom så de her, altså 2009, der udkom jo alle hans skrifter, så det er en vigtig kilde for forskning, som man der kan arbejde med. En af de store ting, som Steiner og jeg blev meget fascineret af, og også har skrevet en artikel om, som vi ikke tror er der er skrevet så meget om, det er Darwins egen anvendelse af ordet intelligent design. Altså her går folk jo og tror, at intelligent design, det er sådan noget, som smarte amerikanere har fundet på i 1990'erne. Det er jo ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt. Ordet intelligent design, det findes i korrespondancen mellem Darwin og hans forskellige kolleger. For eksempel i det her brev, som han sender til Herschel. Her er vi i 1861. Og i 1861, der skriver Darwin til sin gode ven Herschel. Han skriver lidt, for han sender faktisk et eksemplar af arternes oprindelse til Herschel. Han satte Herschel utrolig højt, og han ønskede sådan, at Herschel ville sige, at det er en mægtig god bog, den der. Det gør Herschel ikke. Det var længe før Herschel svarer, og vi er jo næsten 2 år efter udgivelsen, omkring 2 år efter udgivelsen af arternes oprindelse her. Der har Darwin altså fået svar, og så refererer Darwin til, at det punkt, som du har rejst her, on intelligent design, has perplexed me beyond measure. Så
Det var interessant, altså at ordet intelligent, ingen må tro, at ordet intelligent design er sådan noget, som smarte amerikanere har fundet på i 1990'erne. Det findes så allerede her. Det bliver meget tydeligt, hvilken rolle det spiller. Især fordi at Darwin jo har en meget, meget god kollega i USA, Asa Gray, som forsvarer noget, han kalder intelligent design. Så det er simpelthen Asa Grays synspunkt, som får det navn. Og Darwin kan til en vis grad tilslutte sig det. Nogle af de citater, som jeg skal vise, og jeg kan se, at jeg taler meget om den enkelte slide, så jeg når ikke at vise dem lige så intenst alle sammen, men de forskellige citater viser, at Darwin tilslutter sig, at der er designede love. Gud har designet naturlovene, så har han forladt scenen, men han designer ikke, hvad der sker derefter. Der er simpelthen noget, der er overladt til tilfældighederne, så det hele kører med sådan en tilfældighedsmotor, og så en række naturlove, der sætter rammerne for, hvad der kan ske. I virkeligheden så er her gives nogle eksempler på at Gud jo ikke kan blande sig i alle mulige ting. Det er jo klart. Altså, hvis en bliver ramt af lynet, så er det ikke Guds skyld. Så siger Darwin, det kan man ikke tro, vel? Og hvis en fugl snapper et lille insekt i luften, så er det heller ikke noget, Gud har planlagt. Jo, siger Asa Gray, det er faktisk noget, Gud er med i. Der er ikke en spor, der falder til jorden, uden hvor Herre siger det. Så det er den modsatte. Så det får de to en vældig diskussion om. I øvrigt, det der ord, intelligent design, det er endnu ældre. Vi mener, at og i den artikel, som vi har udgivet, at det kan spores i hvert fald tilbage til William Whewell i 1833, som så lancerer ordet intelligent design. Han udgav ovenikøbet en artikel i Scientific American, hvor ordet intelligent design står 1847. Så det er slet ikke et nyt ord. Det Darwin så siger om den teologi, som han forsvarer, det er sådan noget i retning af det her. Det er noget råd, siger han. Min teologi er noget råd. Jeg kan ikke opfatte verden som resultat af blind tilfældighed. Der er love. Gud står bag ved lovene. Og alligevel ser jeg ingen bevis for gudgørende design. Så altså det billede, han ender med, som bliver stærkere og stærkere hos ham, det er altså, at Gud sætter maskinen i gang, så går han. Blander sig ikke i detaljerne. Det må klare sig så godt de kan. Og det har givetvis, det tror jeg er altså den personlige forklaring, at han kan ikke have det der teodicé-problem, der ellers vil opstå. Han er også meget optaget af, at det her skal ikke blive til en konfrontation. Han vil ikke have en konfrontation med de troende. Det er hans egen familie, han så skal slås med. Det vil han slet ikke. Han har alt for meget sympati for det, hvor han kommer fra. Så han bryder sig ikke om dem omkring ham, som gerne vil bruge hans teorier som et udfald mod kirken. Men han kan altså ikke, han ender med, jeg kan ikke tro det, som han før havde troet. Jeg bliver nødt til, skriver han i et brev 1880, at jeg bliver nødt til at fortælle dig, at jeg ikke tror på Bibelen som guddommelig åbenbaring, og heller ikke på Jesus Kristus som Guds søn. Hans personlige tro på den måde bliver svag og til sider ikke eksisterende, som her ser det ud til. Han vil alligevel aldrig erklære sig som ateist, fordi Gud har jo sat det hele i gang, ikke? Så Gud er der alligevel, men den fjerne Gud. Han kan ikke lide det, som det man kalder Darwins bulldog gjorde. Altså Huxley, han ligner jo også en bulldog næsten. Altså, han brugte jo Darwins teorier som sådan et våben mod kirken. Så skal jeg lige tage to plancher med, så er pausen, ikke?
Altså, Darwins syn på det her, det er altså, at der er store problemer med vold og ondskab i naturen. Det kan Gud ikke være ansvarlig for. Gud må være på afstand og kan ikke blande sig. Dertil er der alt for meget lidelse i verden. Og jeg kan dokumentere det med det her citat, som findes i skrifterne. Jeg har oversat her. Jeg kan få mig selv til at tro, at en god og almægtig Gud med overlæg kan have skabt en snyltelivs med den utryggelige hensigt, at den skulle finde føde i kåleormens levende legeme. Eller have skabt katten med den hensigt, at den skulle lege med musen. Det er selvfølgelig en eller anden form for projektion, der foregår her. Han projicerer dyrenes verden over på mennesket. Ikke? Det her ville være ondt i menneskets verden, ikke? Og derfor er der også det dyrenes. Det er jo ikke sikkert. Men det er jo en produktionsforskel, produktionsproblem, som vi har her. Asa Gray, han siger det modsatte. Han siger, at jamen, Gud har styret det hele, og de her, og han har fundet den bedst tænkelige af alle verdener, og den indebærer lidelse. Det er et vilkår. Men Gud har alligevel valgt den bedst tænkelige verden. Og det er så det, som får navnet intelligent design. Nu skal vi holde en pause.